Hej så alle sammen. Øhm, jeg er virkelig i gang med at spille noget, eller jeg skal i gang med at spille noget, hvad det hedder, Blitz Game, Blitz Survival Game. Og vi tænker bare lige hurtigt, at vi tager sådan Witch, at fuck, det er egentlig også bare pisse mørkt derinde. Og jeg har fået en teksturpack på. Så det er jo skide dejligt, så om jeg kan. Fuck, det er egentlig mørkt hernede. Det var nok helt vildt. Jeg skal se, hvor lang tid jeg kan overleve. Bare sådan for lidt skæg skyld. Altså, og det er bare sjovt, altså. Og det er det bare. Måske lyden lidt. Okay. Fem. Det er godt nok. Uhatte. Dejlig bue. Og jeg vil bare sige, at jeg er lort. Så det er. Kan der bøset ham der? Hvor der er over 10 pladser, der er tilbage. Løv. Fiskestang. Den ser lækker ud. Fiskestang. Han kommer og dræber mig. I'm gonna slap you with a fisk. Jeg synes faktisk ikke at hate det. Lækkert. Fuck, jeg er golden nu. Hvis der kommer nogen rykker, så dør det med det hårdt. Hårdt slag i midtstensværd. Hårdt slag med et sten. Okay, vi dræber ham der. Hehe. Skæg. Og dræbe andre folk. Så jeg gør sådan der, og sådan der. Tag ham der. Dræber ham med det hårdt. Hårdt op i røven. Benny. Så vi gør sådan her, så slapper vi ham lidt. 2 hele kills, mand. Fuck, hvor sygt. Level pass. 4 hele kompas. Fuck fedt. Pik. Yes. Jeg er jo rig nu, jo. Og I må meget gerne skrive i kommentaren, hvis der vil have, at jeg skal gøre noget andet, eller så spille nogle andre spil. Eller, ja, det er bare for sjov skyld. For skæg skyld, jo. At jeg gør det her. Fordi jeg synes, det er sjovt at gøre sådan noget her. Det var chainmail armor, tror jeg. Ja. Og I behøver faktisk ikke at sige, hvad det er, der er godt, fordi det ved jeg faktisk også selv. Så. Jeg tror bare, vi holder os inde ved midten.
Jeg tror faktisk godt, at jeg kan vinde det her. Ej, kom og hent mig. Jeg vil faktisk godt dræbe dig. Fordi du er bare en emo. Det var godt nok helt vildt. Du er en emo. En emo. Den kan da ikke finde ud af at ramme ham der. Det var godt nok helt vildt. Nu kan vi gå ind mod midt. Jeg kan finde, hvor det er. Jeg skal enchant. Enchant. My mother is stone sword. Uden at der er nogen, der ser mig. Sharpness. Fedt. Det kan godt være, at den her video den bliver lige lidt lang, men det klarer vi. Det er det faktisk en af de bedste runder, jeg har haft. Bare du får stone sword i starten, så går det bedre alle andre dage. Bare. Okay, godt. Nej! Stop det. Au, nej. Oh no. Hej.